Danish Life Science Cluster er Danmarks nye nationale klynge inden for life science og velfærdsteknologi. Her samler vi aktørerne fra hele landet til fordel for både offentlige og private. Danish Life Science Cluster vil have fokus på at bygge bro, skabe innovation og drive netværk på tværs af hele landet med både private og offentlige aktører. I Velfærdtech vil vi glæde os rigtig meget til at fortsætte det gode samarbejde med jer ind i Danish Life Science Cluster.